nej, kender næsten ikke. Ja, hallo. På onsdag skal jeg op til min allersidste eksamen. Jeg skal op i mundtlig historie, og reglerne siger, at eksamen den skal afspejle undervisningsform. Det må man sige, den gør. Masser af papirarbejde. Eksamen handler hverken om dem, der er gode iværksættere, dem, der tænker nyt, tænker kreativt, eller dem, der virkelig vil noget. Det handler om dem, der er gode til at referere gammel viden. Men først vil jeg lige fortælle om fremtiden. Jeg selv og alle andre, der er lige i øjeblikket er til eksamen, det er os, der er fremtidens ressource, og den eneste ressource. Og selvom det er os, der kommer til at styre det hele, kan ikke engang vi se, hvordan det hele ser ud om bare 5 år. Fremtidsforskerne mener, at vi i fremtiden skal leve af kreative tanker, innovative idéer og unikke netværk. Men bør vores undervisning så ikke afspejle denne fremtid? Og i så fald bør vi ikke nytænke hele skolekonceptet, der historisk spænder ben for udvikling. Nu tænker jeg nok, at jeg bare er en ung, rød knægt, der vil kritisere alt, hvad jeg møder. Men jeg har også et par ting, jeg kan binde op på. For hvordan skal en fagfaglig, skematiseret hverdag nogensinde få folk til at tænke ud af boksen og skabe the next insanely new thing, great thing? Hvordan skal vi lære at designe, når alle vores stile skal afleveres med 1,5 linjeafstand og skrives i Times New Roman? Hvordan skal vi skabe de bedste spil- og programudviklere, når vi kun kan vælge mellem tysk og fransk, og ikke HTML og Java? Hvordan skal vi skabe store netværk, når ikke engang skolen kan finde ud af at få de digitale netværk med i undervisningen? Nu har jeg kritiseret skolen. Jeg har påpeget et par åbenlyse fejl. Men hvad skal vi gøre ved det? Forestil jer en skole, hvor undervisningen ikke er opdelt eller skematiseret. En skole, der ikke handler om udenadslære, men at skabe viden. En skole, der har flere dimensioner end bare tværfaglighed. For hvorfor ikke lave en selvanimeret film på engelsk, der forklarer, hvordan man løser brøker med hjemmekomprimeret baggrundsmusik, som derefter bliver uploadet til YouTube og delt med hele verden, i stedet for at bare gives til skolelæreren. Det kan godt være, at det lyder utopisk og umuligt at opnå, men det kan sige, at det er det ikke, for den skole går jeg på. IT er på den ene side noget, alle går efter at vise frem, men samtidig noget, som når man endelig har det, så gør man, hvad man kan for at gemme sig så langt væk fra det, da det simpelthen ikke hænger sammen med vores undervisningsform i dag. Der er masser af frygt bygget op på IT i undervisningen. Men vi har simpelthen ikke tid nok til at frygte fremtiden. Der skal handles, og der skal handles nu. Tiden er ikke til at oprette forsøgsklasser og diskutere platforme eller serverkapacitet. Tiden er til at handle, og tiden er knap. Kære politikere, lad nu være med at blande politisk mudderkastning ind i det her. Det har vi simpelthen ikke tid til. Lad nu være med at spare her. Det har vi ikke råd til. Og kære politikere, lad nu være med at tro, at jeres fede ministerpension kan redde jer ud af det her. For hvis I ikke handler nu, så kan vi simpelthen ikke forsørge lige netop jer, når I bliver gamle og går på pension. Tak. Ja, er der spørgsmål? Kommentarer? Vi har simpelthen fuldstændig forstået alt, hvad Thor siger. Ja. Godt. Hvor er det dejligt, det her. Må jeg så ikke spørge?
Hvis nu du kunne sammensætte det der skole selv, du har været lidt inde på det, men hvordan ville idealskoledagen se ud for dig? Altså, starter med at stå op, spise morgenmad, det er vigtigt. Man går i skole, hvor man har ikke dansk. Du har ikke et schema, hvor der står fra 10 til 11 har du dansk. Du har måske et emne i denne uge her, hvor med den her uge, der laver vi om bæredygtighed. Og det er ikke bare bæredygtighed som biologi. Det er både samfundsmæssig bæredygtighed, det foregår måske på engelsk eller tysk, fransk for den sags skyld. Man laver ikke bare stile, der afleveres til læreren og bliver kvitteret, og man får et 12-tal. Ja, uihi. Men man laver produkter. Man kunne for eksempel lave en film, der forklarer, hvordan vi skal agere i samfundet. Men så vil der være nogen, der siger, jamen hvad så med alle de der ting, man skal lære? Det er jo lige præcis det, folkeskolen altid får skyld for i virkeligheden, ikke? I kan ikke stave, og I kan ikke regne, og I kan ikke de mest almindelige historiske fakta osv. Hvordan skal alt det der så komme ind i hovederne på eleverne, hvis ikke der er opdelte timer på den måde? Det er lidt, jeg mener, at det er lidt misforstået, at grunden til, at vi ikke lærer at læse, det er, fordi vi ikke har nok dansktimer. Altså for at folk skal lære at læse, så skal de først være ivrige, de skal ville det. Og på den opdelte undervisning, vi har i dag, der er folk ikke ivrige. Folk keder sig, folk er trætte af skolen. Og ved at få mere blandet sammen på en bedre måde, sådan så at det rent faktisk bliver interessant. Det er ikke bare en opgave her, værsgo skolelærer, du får det. Nej, det er noget, man deler, det er noget, alle kan se, det er noget, alle kommenterer. Så jo mere man vil det, jo mere kan man få ud af det. Ja, spørgsmål, kommentarer til Thor om fremtidens skole? Ja. Er det det? Ja. Jeg tænker, hvis man nu har brug for specielle hjælpemidler, såsom læseprogrammer og sådan noget, skal det også være implementeret bedre ved hjælp med grafisk design også på den måde, så det kan virkelig udvikle sig? Eller hvordan vil du have det til at fungere? Altså lige nu det, at man bruger digitale midler, det vil også det vil kunne hjælpe folk. For eksempel så kan jeg jo få en computer til at læse en tekst op, en stil op, i stedet for at man skal knoklevis i flere timer med at kæmpe sig igennem den der 30 sider lange bog, som man skulle læse til torsdag. Og det mener jeg, at lang række midler på den måde vil kunne hjælpe. Og også det, at man skal ikke skrive stile, man skal fremstille for eksempel film, så det er ikke strengt nødvendigt, at man skal hamrende skarpt til at skrive. Man har mulighed for at komme ud på den måde, man selv føler, man er stærkest til. Og det er jo ikke fordi, at en ordblind kommer til at være sprogprofessor. Det er der jo ikke nogen, der tror. Så hvorfor er det så vigtigt, at man skal kunne være så ekstremt skarp? Altså det jeg hører, du siger lige nu, det er, at du generaliserer. På den ene måde, der forstår jeg, at du generaliserer, men på den anden måde, der synes jeg også, at du tænker ind noget individuel undervisning. Hvad den enkelte elev har brug for. Og det bliver der eksperimenteret med i de danske folkeskoler allerede. Man kan ikke generalisere ud fra, hvordan de danske skoleelever modtager den bedste undervisning. Det synes jeg, det er det, du er lidt inde på. Altså individuel undervisning vil løfte vores danske skolebørn. Også til bedre at forstå undervisningen. Men helt uden, at man skal gøre noget, og skal gøre en indsats, og selv tager ansvar for sin undervisning. Det må være meget, meget vigtigt, at de får viden. Tak. Har du kommentarer? Jeg vil bare sige, at sådan som det ser ud i dag, så er der så mange, der falder fra. Og det er jo et glimrende tegn på, at det bare ikke er godt nok. Og medmindre vi skal tabe både 5., 6., 7., 8. og 9. klasse på jorden, og simpelthen tabe
den generation, så skal der handles, og det skal gå hurtigt. Yes. Andre kommentarer eller spørgsmål til Thor? Eller skal vi klappe ham ned af scenen til det, der må formentlig være hans debut på Folkets talerstol? Lad os gøre det. Tusind tak. Tak.